Ja, man kan sige, at døden negativ, det ved jeg ikke, om den er. Den er jo bare, den er jo bare døden. Altså, vi ved jo, at vi skal dø. At det er negativt, ja, det er det på en måde. Men ja. Altså, vi skal miste i hvert fald. Det er grundvilkåret for os alle sammen. At vi skal miste dem, vi elsker. Ikke nødvendigvis i den rækkefølge, jeg har oplevet det. Men mand og kone, der lever tilstrækkeligt længe, skal den ene miste den anden. Børn skal miste deres forældre osv. Der er en masse af de der ting, som er helt indlysende. Og så er der de der brutale overraskelser, som er for eksempel, at ens far tager livet af sig. Og jamen det har der vel nok været en dæmon i mig. Det har der nok... Hvis jeg skulle sige noget konkret om det, så vil jeg sige, at det har ødelagt nogle år i min ungdom, simpelthen. Fordi jeg springer fra at være en dreng midt i puberteten til egentlig at blive en gammel mand. Forstået på den måde, at der er sådan et uskyldigt ungdomsforløb, der kunne have været der. Og det er jo simpelthen så åndssvagt at sidde og snakke om, hvad der kunne have været, for det var der ikke. Men jeg fornemmer, at der er et hul i mit liv fra jeg er 14 til jeg kommer op i 20'erne egentlig, som er plaget og forpint af sorgen over min far tog livet af sig. Så kommer jeg op til et punkt, hvor jeg siger, nu har jeg accepteret det og leve med det her. Og måske endda prøve på at lave nogle af de ting, han ikke formåede at lave. Altså han har også tænkt, kan der være et minimum af inspiration i det her? Og objektivt set kan der ikke være det. Men det kan der alligevel. Så kan man i hvert fald bilde sig selv ind, at jeg går ikke ned, og jeg har været tæt ved det, men jeg vil ikke gå ned af det der, og hvis han havde drømmen om at udføre eller få et liv med kunst, så vil jeg have det liv. Så vil jeg sige, okay, det har jeg lært af dig, gammel jæs. Altså, det kan godt være, at du svigtede mig, og min søster, og min lillebror, og min mor, men jeg har i hvert fald lært, at jeg skal gå efter det, mit hjerte banker for. Så det er så et af de positive budskaber, der er i den der. Jamen, hvordan kommer man over tabene? Man arbejder sig ud af dem. Man bliver måske et troende menneske, som jeg absolut ikke bare er blevet, men egentlig altid har været. Men jeg er nok blevet det i høj grad. Og sådan set også fundet en stor opbakning og trøst i det. Og hvornår startede den? Jamen, den startede allerede i min mellemskoletid, allerede da jeg blev konfirmeret. Egentlig har jeg min barnetro nogenlunde intakt, men jeg har haft en lang periode, hvor der gik ungdomsoprør i den, og hvor vi skulle ændre verden på en anden måde, og der blev min tro egentlig sat på standby. Senere hen, da det virkelig galt, så kom den frem, og det kan jeg kun sige tak for. For det har altså hjulpet mig meget. Hvordan det? Jamen, det har hjulpet mig meget på den måde, at i tro, i kristendommen, hvis vi siger det, hvis du går ind i kristendommen, så er noget af det, man umiddelbart oplever, når man har stor personlig sorg, det er, herinde er der et sprog, der omhandler det at dø, det at elske, det at miste, det, der hedder noget, det, der hedder fortabelse. Der er et sprog, der bruges i det. Men ude i samfundet har man meget, meget svært ved at formulere det. Så det fandt jeg, at ligesom den, i den meditation og den ro, der kan være i at gå til gudstjeneste og sætte sig ned og lytte til de gode ord, synge salmerne, altså jeg elsker at synge salmerne, jeg kan savne det, hvis jeg har været på ferie nogle gange, der har jeg savnet at synge, så skal du sige, hvorfor tager du ikke din salmebog med, fordi det er jo lidt mærkeligt, hvis man går rundt på Tenerife og scroller salmer, men altså hele det der, der er i det, jo også forstået på den måde, at der er jo også i den stærke tro, er der meget lidelse indbygget, fordi det er baseret på lidelse, i det her tilfælde Jesu lidelse, ikke? For os andre. Men der er altid i de store trosretninger, er lidelsen sådan set udgangspunktet. Og udgangspunktet for at leve er jo, at du kommer til at lide, ikke? Og det gør vi alle sammen på et eller andet tidspunkt. Jamen, så der har jeg altså fundet en stor opmuntring og trøst i det. Og så har jeg vel også i og for sig forsøgt at gøre op med det der med selvmedlidenheden. Altså sige til mig selv, og også gennem samtaler med andre mennesker, jamen har der ikke også været mange utrolig fantastiske gode ting i mit liv? At jeg egentlig har fået lov til at lave alt det, jeg gerne vil, og stadigvæk gør det i en alder 70 år, ikke? Får jeg lov til egentlig
engagere mig i forhold til andre mennesker, hjælpe andre mennesker, holde foredrag om alt det, der interesserer mig. Kan lave en masse ting, hvis jeg har tid og kræfter til det. Og at jeg egentlig har fået lov til det hele mit liv igennem. Det er jo fantastisk. Og så vil jeg sige, man vælger måske også at se på kærlighed på en lidt anden måde, og så sige, der er andre måder at opleve kærlighed på, end den klassiske, traditionelle familieform, hvor man har et barn, der elsker en. Jeg havde et barn, der elskede mig, og som jeg kunne være sammen med, da hun døde, og det har jeg som en fin erindring, at vi havde de der sidste år sammen. Men væk er hun, og sorgen er der. Men den kan man måske lære at leve med. Man bliver ikke af med den, det skal man heller ikke. Men man kan lære at leve med den. Og den har jeg så båret med mig på den måde, at jeg siger, det her er jeg ikke bange for at tale om. Det vil jeg gerne tale om. Og så vil jeg gerne tale om så mange andre ting også, om gode film og sådan noget, ikke? Jeg har været på en turné i Danmark rundt næsten og omtalt en film, der hedder Mine Aftener i Paradis. En italiensk film, som handler om det kærlighedsforholdet imellem en lille dreng, der egentlig gerne vil være filmoperatør, og en ældre filmoperatør. De to fantastiske kærligheder, den lille dreng bliver, som ikke har noget som helst med erotik at gøre, men som er sådan en far-søn-forhold, eller sådan set er en lille dreng, der forelsker sig i filmens univers via en filmoperatør. Det er jo lidt mit liv, sådan set, kan man godt sige, ikke? Også. Det er en film, hvor folk ligger flade af grin, og samtidig er det en dybt tragisk film om en mand, hvis kærlighed en aldrig bliver tilgodeset, som aldrig finder den, han kan elske i et liv. Det er jo den verden, jeg er i, sådan set, ikke? Altså, det er de der spændinger i det, kender jeg godt. Og det kan jeg måske bruge til at se klar på nogle ting selv, og til at opmuntre andre mennesker med. Og vil jeg sige, den sorg, man oplever i sådan nogle situationer, kan være knusende, den kan ødelægge ens liv, men hvis man kan komme over den og bruge den på en eller anden måde, så kan man måske også egentlig hjælpe sine medmennesker en lille smule. Jeg hørte engang en præst sige, at sorg er jo også kærlighedens pris. Ja, ja. Fordi hvis ikke man har, altså hvis ikke det starter med kærlighed, så kan det heller ikke slutte med en sorg. Nej. Men man ved også, at når man får noget, så skal man også give noget andet. Ja, og det er det, vi glemmer. Vi glemmer, at alle de der store ting er forbundet med sorg. En stor karriere, den skal slutte på et eller andet tidspunkt, så er der andre, der skal overtage. En stor kærlighed, den æbber ud. Der er en fortabelse, der er alt er en kortvarig, relativt kortvarig tid. Og sådan noget, det er jo bare en erkendelse af de menneskelige vilkår, og det lyder så flot at sige, det er bare en erkendelse, men der er ingen af os, der har lovet, at vi skal fastholde noget. Vi skal prøve på at leve i nuet, men vi skal ikke fastholde de der store forestillinger om, at kærligheden er for livet, og det er alt det der, det er det ikke. Vi skal miste, og det er så også i orden, synes jeg. Altså Trine døde på et tidspunkt, hvor hun havde lidt nok med den sygdom, hun havde, og hun havde et meget vanskeligt liv, så jeg tror næsten, at hun dør på det rigtige tidspunkt. Jeg sidder ikke i dette øjeblik og mener, at jeg skal være sorgfuld, fordi hun ikke fik x antal år mere. Jeg tror, jeg skal acceptere, at hun fik det liv. Det var hendes liv, de 42 år. Og ikke gå i rette med det. Fordi det gør mig roligere også at sige, jeg tror, der havde været nogle pinsler. Altså hun havde ikke fået nogen børn selv. Hun havde problemer med sit kærlighedsliv, og der er ingen, der siger mig, at hvis hun havde været raskere, at hun ikke også havde fået et meget, meget vanskeligt liv efter den tid. Så der vil jeg tillade mig at tro, at hun dør på det rigtige tidspunkt. Selvom det lyder barsk. Men du har set mange, mange film. Ja. Har filmen givet dig noget andet også? Altså har filmen kunne give dig den der mulighed for lige at kunne springe ud i et andet liv et øjeblik? Ja, det kan du godt sige. Ja.
Og det, hvordan kan jeg, hvad mener jeg med det? Jo, for eksempel kan jeg sige, den periode, hvor jeg har haft sorg i forbindelse med Trines sygdom, der har jeg haft det sådan, at jeg ikke gad læse bøger mere. Altså, der er mange fine betragtninger om det med sorg og sygdom og sådan noget, man kan sidde og læse, og der er ikke grænser for, hvad folk vil anbefale en. Men jeg sagde, afsted, nu kommer der en ny Clint Eastwood-film, krig mellem japanerne og amerikanerne. Det må du ind og se. Altså, filmen har givet mig så mange fantastiske oplevelser, men det har også, den også kunne hjælpe med ligesom at, ja, ligesom at drikke sig fuld. Altså give mig det der er meget vigtigt, uanset hvem man er, det er, at man har nogle pauser. Nogen kan finde de pauser i form af meditation, andre ved at drikke sig en lille blæser på. Andre igen kan måske finde den i at fortabe sig i elskov i en periode. Eller sådan. Vi søger hele tiden sådan nogle ting, der vil egentlig også give os den der fornemmelse af, at livet er sgu større end det, der præsenterer sig for os. Altså jeg har hele tiden haft en fornemmelse af, at bag, når vi sidder og taler her, er der en understrøm af nogle andre ting, som vi ikke kan få frem, men som jeg kan føle er til stede hele tiden. At livet er hele tiden noget andet og mere end det, det bryder på. Der er et metafysisk element, noget spirituelt i alt, hvad der sker, når vi siger, at naturen er smuk og forsøger at sætte ord på det. Så sker der samtidig med det en endnu større udvidelse af ens hoved, som man måske kan omplante til noget så konkret som at komponere musik og den slags ting. Men der er sådan nogle ting, der foregår hele tiden. Og noget af det har jeg fundet, mens Trine har været syg, som pauser, som intet andet rigtigt kunne erstatte. Fjernsyn kan ikke rigtigt. Men at gå ind i filmen og ligesom også komme ind i det rum. Kirken kan måske lidt det samme. Gå ind i et rum, hvor man siger, her er du helt afskåret fra omverdenen. Du er lukket ind i det univers, som filmen præsenterer. Det har jeg haft det rigtig godt med. Og sådan har jeg vel egentlig haft det altid. Også uden at der var sorg involveret i det. Jeg har været med op på lærredet. Jeg har været i krig. Jeg har været i heftig elskov. Jeg har været i de mærkeligste situationer op på lærredet. Så på en eller anden måde spiller jeg med i alle de film, jeg ser. Måske er det en usynlig rolle, men jeg er med. Og det er vel også det, der gør, at man ikke bliver dødtræt af det. Jeg siger sådan en gang gasser, så kan du ikke beskæftige dig med noget fornuftigt eller sådan noget. Gå derud og lægge nogle kartofler og opføre dig ordentligt, mand. Men altså, ja,